rækkerne ved søerne i København, hvor man har de her private forhaver og sådan en form for fælles vej foran. Så hvad hvis vi kunne lave sådan en moderne form for kartoffelrækker? Ved simpelthen at lave de nederste boliger til sådan nogle toetages kartoffelrækkehuse med egne forhaver og en vejsti, som forbinder dem, sådan så ungerne kan løbe ind og besøge hinanden. Så oven på kartoffelrækkehusene foreslår vi simpelthen at smide et lag af lejligheder ovenpå. Mere sådan klassiske lejligheder, men hvor den nederste lejlighed vel at mærke ligger i minimum 3. eller 4. sal. Og så endelig allerøverst foreslår vi 2 etager til med penthouse-rækkehuse, som altså både har forhaver og taghaver. Så nu har vi lavet sådan en form for lagkage, hvor de enkelte funktioner har fundet deres optimale hylde i forhold til deres behov og ønsker, som sådan en form for arkitektonisk symbiose. Men i masterplanen har man samtidig bedt om at få en direkte passage helt ude for Amager Fælled, hele vejen igennem karréen og op til noget, der hedder Hein Heinsens Plads. Så for at skabe direkte passage fra øst til vest, foreslår vi at slå knude på karréen, sådan så at vi omskaber den her firkantede karré til sådan et sammenhængende 8-tal. Og vi skaber 2 nye pladser, simpelthen ved at udvide fortorvet ind i bygningen, og skaber så en direkte forbindelse fra byrum til byrum i øst og vest. Som jeg sagde før, så er kontorer ikke så vilde med solskin, og hvor boliger for eksempel bruger energi på opvarmning, så bruger kontorer faktisk energi på nedkøling. Derfor foreslår vi i de 2 solvendte hjørner at simpelthen at trykke erhvervsdelen helt i bund i syd og over i vest. Og så til gengæld for at kompensere, så foreslår vi at løfte erhvervsdelen til et egentlig 4-etagers kontorhus. Samtidig så løfter vi så rækkehusene og boligerne, som ligger ovenpå, fra at være sådan kedelige nordøstvendte lejligheder, til at komme op i sydvestsolen, hvor de får en fantastisk udsigt ind over genboerne og taglandskabet ud til Amager Fælled, og bliver åbnet op for masser af sol fra syd og vest. Omvendt foreslår vi i det modstående hjørne mod sydvest at presse hele karréen næsten i bund, sådan så vi åbner hele den sydvestvendte gård og de lejligheder, der ligger ud til den, over for udsigten over Amager Fælled, og lade gården bade i eftermiddagssolen. Skal vi sige, de her 2 skævvridninger af karréen, som skulle til for ligesom at optimere karréen, sådan så at de enkelte funktioner kunne få sådan maksimal udsigt, dagslys og solskin, de bevirker samtidig, at vi at den her sti, som ligger foran rækkehusene, den hæver og sænker sig og bliver faktisk sådan forbundet til en sammenhængende bjergsti, som bevæger sig hele vejen op i det nordøstlige hjørne, får fat i den øverste del og fortsætter hele vejen op i toppen af karréen og herfra hele vejen ned i bunden igen. Hello, sweet pie. I'm really glad you could make it. I think we should get straight to business. Show me what you've got. It's all yours. Yes, boss, I'm on the mic. I'll try to give you what you like. I can be soft, I can be hard. Let me do the beat part, please. Please. Sugar, sugar, so close and yet so far. I would love to take you to the bee part, but I'm afraid we're not quite there yet. So darling, grab that mic again and give it your best shot. Yes, boss, I'm on the mic. I'll try to give you what you like. I can be soft, I can be hard. Let me do the beat part, please.
little harder, baby. Just a little harder. Yes, boss, I'm on my mind. I'll try to give you what you like. I can be soft. Udover caféen, som ligger i det laveste sydvestlige hjørne i karréen, er alle husets fælles funktioner koncentreret i det punkt, hvor 8-tallet krydser sig selv. Som et lodret knudepunkt har vi lagt alle de forskellige sociale aktiviteter, fra festsal til gæsteboliger, til forskellige lounges, til en biograf og en tagterrasse, og bundet dem sammen med den her fællestrappe, som rikocherer ned igennem det indre tomrum, som en form for social tårn, som binder huset sammen fra kælder til kvist. Fra bypladsens butiksliv, over kartoffelrækkernes sociale liv, hen over lejlighedernes beboede balkoner, over penthousenes taghaver, til terrassehusenes forhaver, udgør husets en arkitektonisk idé, som afføder et orgie af forskellige rummeligheder, som pladser, gårde, trappegader og bjergstiger. Og hvor det offentlige liv traditionelt er stavnsbundet til at udspille sig på landjorden, fladt som en pandekage, og alt op efter er privatiseret, så åbner huset mulighed for, at byens sociale liv kan få lov til at invadere de højere luftlag.